Det var en højtidelig dag på Herlufsholm skole, da prins Nikolaj blev student. Og alt skulle naturligvis sidde helt perfekt, også den eftertragtede studenterhue. Det er dejligt at være færdig nu, men man kommer nok til savnstedet. Og hvordan har den sidste tid været her? Har det været sådan hektisk? Jamen, det handler om at nyde det hele, synes jeg i hvert fald, men der har selvfølgelig været fokus på eksamenerne også. Både mor, bonusmor og prinsens far var med til festlighederne, som afsluttede 4 års skolegang på kostskolen ved Næstved. Og for prinsens far var dagen da også helt speciel. Det gør bare, at man er blevet ufattelig meget ældre, men jeg er utrolig stolt af ham. Han har gjort det flot, og han har haft en dejlig tid hernede, og nu venter der ham en rigtig god tid også fremover. Ja, det er så godt. Det er en epoke, der er færdig hernede på Herlufsholm, men han har nyt at være her. For uden fotografering bød dagen også på dimissionsceremoni og efterfølgende middag for den allernærmeste familie. Men hvordan har han så egentlig klaret sig? Han lever fint op til sin far. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.